Demokrati koster økonomisk vækst og fører til overgreb på borgerne. Det kan ligefrem føre til krig og borgerkrig. Eller rettere, det vi måske bedst kan kalde overilede demokratiseringer, det vil sige demokratiseringer i udviklingslande med svage statsapparater, kan have de her uheldige virkninger. Den her observation, den har i det seneste halvandet årti ført en række forskere til at argumentere for, at vi bør vente med demokratisering, indtil staten og samfundet er klar. Den såkaldte teori om en authoritarian transition to democracy. Hvis vi skal koge den her point ned til en one-liner, så lyder den, at der først er brug for at opbygge en retsstat og effektive politiske institutioner. Først derefter kan man meningsfuldt afholde frie valg. Og lad mig starte med at gøre det klart, at jeg er ret skeptisk over for i hvert fald elementer af den her påstand. Hvorfor? Det vil jeg gerne illustrere ved hjælp af et nedslag i de pågående begivenheder i Mellemøsten. Vi kan nok alle sammen huske billederne fra Tahrir Square tilbage i februar. Det er ret oplagt, at et land som Egypten står over for nogle meget svære problemer i forhold til at demokratisere. Og det er slet ikke sikkert, at det vil lykkes. Det har så ført en række forskere til at argumentere for, at landet bør gå igennem en længere overgangsperiode, inden der bliver afholdt frie valg. Altså en authoritarian transition to democracy. Hele den her debat, den her, lider imidlertid det forhold, at den ignorerer en ret fundamental pointe, som jeg har beskæftiget mig meget med i min forskning. Nemlig hvorvidt en sådan autoritær transition, eller authoritarian transition, overhovedet er mulig. Og her der kan man sige, at det helt klare udgangspunkt, det er, at vi i dag stort set ikke finder retsstater, der ikke også er demokratier. Den her kombination var ret almindelig i 1900- eller 1800-tallets Vesteuropa, men vi ser den ikke mere. Det er selvfølgelig ikke ensbetydende med, at det ikke kan lade sig gøre. Det følger ikke logisk heraf, at det er en umulig kombination. Men dertil kommer, at vi kan komme med nogle ret overbevisende indvendinger for, hvorfor det er meget, meget svært at forestille sig den her rute til demokrati. Det bringer mig så tilbage til Mellemøsten. Selve ideen om, at Egypten skulle kunne vente en længere årrække, og nogen har talt om helt op imod 20 år, på at afholde frie valg, den forekommer i mine øjne blændværk af i hvert fald to grunde. For det første, så fulgte det arabiske forår jo i første omgang af, at egypterne krævede medbestemmelse. Mere generelt kan vi sige, at politisk legitimitet i dag ligger i afholdelsen af frie valg. Det I ser her, det er et billede af nogle egyptiske kvinder, der har stemt til forfatningsafstemningen her i sommer. Så det er den første grund. For det andet, så er det meget svært at se, hvorfor udemokratiske magthavere de skulle ønske, og i øvrigt også være i stand til, at opbygge effektive politiske institutioner, der så vil koste dem selv magten. Altså, det er altid værd at huske på, at magt korrumperer. Derfor, selv hvis problemerne med overilede demokratiseringer, de faktisk er til stede, og det er jo også omstridt i forskningslitteraturen, så mener jeg, at vi skal være meget varsomme med at argumentere for, at lande bør vente med at demokratisere til staten og samfundet er klar. Til gengæld så skal vi heller ikke forvente alt for meget af mange af de her nye demokratier, hvad angår eksempelvis økonomisk vækst og retssikkerhed, altså nogle af de ting, jeg startede ved. Her er det værd at huske på, at demokrati er et gode i sig selv, ikke bare et middel til andre mål. Paradoxalt nok, så er den, der har sagt det bedst, det er nok Samuel P. Huntington, hvis arbejder tilbage i 60'erne og 70'erne ellers lagde, eller udgør det intellektuelle ophav til tesen om en authoritarian transition. Huntington han har sagt det på den måde, at demokrati er en løsning på problemet med tyranni, men ikke nødvendigvis en løsning på nogle andre problemer. Tak for opmærksomheden.